Det var en på mange måder meget dramatisk og besynderlig kamp til tider også at se på udefra. Hvordan oplevede du det nede fra bænken? Jeg opplevede, at ingen af holdene glæder at få noget særligt fotfeste i første omgang. Jeg synes, at vi, da dem får det første målet, så er det på en måte første gang vi er lidt i kontrol i kampen. Og jeg føler, at det mere og mere går ind i vår gate, men det snur det jo lidt grann, og så er det meget stor koncentrationsvikt på begge målene. De tar et hurtig frispark midt på banen, hvor vi går med ryggen til. Det koster ett mål. Mål nummer to er, at vi sover på et hjørnespark, hvor han riktig nok sparker den godt ind, og da blir det jo selvfølgelig svært. Så lar vi noen taktiske forandringer, noen skifter i pausen. Vi får bra... kommer tilbake i kampen, men da er det jo dem inne med skåret på sitt første angrep i andre omgang, som selvfølgelig gjør det riktig, riktig svært. Det var udefra set en meget blandet præstation også. Hvordan så du det? Ja, det er godt oppsummert. Det var en riktig blandet præstation, både som hold og ikke minst som enkeltspiller. De næste kommende dage, hvad skal de bruges til for dig? Nej, det blir jo restitution i morgen, og så må vi forberede Madrid på mandag tirsdag. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.